Vi er vant til at træde i hundelort herinde, fordi at folk ikke samler deres hundelort op. Herinde, der har vi flest hunde, og de skider sådan set lige, hvor det passer. Der er der nogle af de borgerlige kristianersjæl herinde, der begynder at ændre den slags. De vil gerne have, at vi skal have vores hunde i snor, og vi skal samle alle de lorte op, vi har. Så det er meget, meget vigtigt, at vi ikke bliver alt for borgerlige i vores holdninger, og vi går ind for en fristad. Hvis du får borgerligt til Christiania, så smut ud med dig. Vi er vant til at træde i hundelort herinde, fordi folk ikke samler deres hundelort op. Nu er der lige trådt i en hundelort. Pissefedt.